Det er jo vores hjertebarn hernede, fordi vi er jo mange medarbejdere, der er vokset op hernede og har utrolige venskaber og sådan noget. Så vi har også valgt at give slip på det, så vi tænker, nej, nu vil vi skulle give den en skalle mere. Så det har så været i februar 2010 til generalforsamlingen, vi blev enige om det, og så har vi så prøvet med en åben husarrangement før sommerferien, men der fik vi ikke rigtig noget respons. Så blev vi enige om, at hvis vi skulle gøre noget, så var vi nødt til at få hjælp udefra, og der var det ankom så i september 2010. Og der har hun så følgt op efter. I august 2011 var hun herovre, hvor hun ligesom følte op på det. Og der kunne vi så sige, at der var vi nået rigtig langt. Altså. Vi fik lavet en slagplan for, hvad vi ligesom skulle arbejde på, og vi havde en målsætning, og vi fik engageret nogle åben hus arrangementer. Og fik lavet nogle folder og nogle flyers, vi fik delt rundt omkring. Og vi var ude i vores butikscenter. Vi har Netto, så har vi Tarpcenter, vi var oppe i. Og så skete det faktisk lige så langsomt, at der begyndte at komme børn hernede til. Men den største succes, vi har haft, det er vores børnecafé, der er startet op. Og det er så dejligt, fordi det var nogle af de medarbejdere, der var ved at sige helt farvel til DOI. De kom til at tænke på alt det gode, at DOI har givet dem. Så de har startet op, og de har fået en stor flok hernede. Så de sidste par gange, der har vi været omkring 30 til spisning hernede. Så det har virkelig været skønt. Og så er de også mange år, der har vi været 4 mennesker, der har været afsted. Det har været min egen familie. Til aktivitetsfestivaler og pinselejre og kurser rundt omkring. Så her, da vi var på pinselejre sidste år, der var vi 18 afsted hernede fra Højstrup afdeling. Og jeg mener, vi var 18 eller var vi 20 til aktivitetsfestivalen også. Noget af det, der virkelig gjorde, at vi kom op igen, det var, at vi var helt nede og snakke. Hvad var det, at vi selv synes var godt ved DOI? Hvad var det gav os som personer at være i DOI? Og hvad var det for nogle aktiviteter, vi synes, der var rigtig dejlige, og man havde det godt med at lave de aktiviteter? Det tror jeg, at det er det, der har været nede og væk de andre medarbejdere igen nu her, at de har sagt, nej, det vil jeg sgu også være med til at give mine egne børn. Det tror jeg, det har været en stor del af det. Og så også, man skal passe på ikke at slå for store brød op, fordi så kan man blive kvalt i det igen. Hellere starte langsomt op, og så med en aktivitet, der virkelig er succesfuld, og så kan man langsomt blive på.